Godt. Så vil vi gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Og vi er glade for, at I vil komme og se vores stykke. Vi har valgt 2 sange fra trin for trin, som vi har arbejdet med i skolegruppen fra efterår til forår. Og den første sang, vi vil synge for jer, den handler om følelser. Og den anden sang, vi vil synge for jer, den handler om, hvad man skal gøre, når man bliver rigtig vred, hvordan man lærer at slappe af. Så vi vil starte med første sang, følesangen. Er I klar? Ja. Jeg bliver stolt, når jeg bygger med kloster, og sur, hvis du river det ned. Jeg bliver glad, når jeg får en dejlig is, men ked af det, hvis jeg taber den. Ja, alt hvad jeg føler, vil jeg fortælle. Måske vil jeg råbe eller hviske det til dig. Ja, alt hvad jeg føler, vil jeg fortælle. Så hør en gang, hvad der sker med mig. Det vil jeg fortælle dig. Jeg bliver glad, når jeg skal ud og lege, og lykkelig, hvis min ven er med. Jeg er modig, når jeg klatrer i et træ, men græder, hvis jeg slår mit knæ. Ja, alt hvad jeg føler, vil jeg fortælle. Måske vil jeg råbe eller hviske det til dig. Ja, alt hvad jeg føler, vil jeg fortælle. Så hør en gang, hvad der sker med mig. Det vil jeg fortælle dig. Jeg bliver glad, når solen skinner. Jeg bliver bange i tordenvejr. Forundres, hvis det sner i mig, men skræmmes, hvis jeg møder en haj. Ja, alt hvad jeg føler, vil jeg fortælle. Måske vil jeg råbe eller hviske det til dig. Ja, alt hvad jeg føler, vil jeg fortælle. Så hør en gang, hvad der sker med mig. Det vil jeg fortælle dig. Jeg bliver glad, når jeg skal i skole, og generet, når der kommer en ny. Jeg bliver lidt trist, når du skal hjem, men glæder mig til vi ses igen. Ja, alt hvad jeg føler, vil jeg fortælle. Måske vil jeg råbe eller hviske det til dig. Ja, alt hvad jeg føler, vil jeg fortælle. Så hør en gang, hvad der sker med mig. Det vil jeg fortælle dig. Det gør vi lykkede med. Nå, er I klar? Næste sang, det er jo så slappe af sangen, der handler om, hvad man kan gøre, hvis man gør det